Hej, jeg håber du nyder din ferie, og jeg håber du er klar på en god omgang cardio. Vi skal igennem lidt konditræning og core-træning. Vi har 3 runder, som selvfølgelig kan skaleres op til 4 runder, 5 runder, eller måske dobbelt op til 6. Vi skal starte med 20 høje knæ eller 200 meter løb. Derefter 20 lige mountain climbers, 20 push mountain climbers, og så tilbage til de 20 høje knæ eller 200 meter løb. Så har vi 20 flutter kicks, 20 scissors, 20 høje knæ igen eller 200 meter løb, og til sidst 10 leg raises og 10 toe touches.